Det er nogle få 100 elever fra Sosu C-skolen i Brøndby, der har set den danske model i virkeligheden. I er jo meget, meget heldige. Det ved jeg ikke, om I ved. Men det er jo ikke særlig mange forundt at se den danske model live. Eller rettere har set FOA's bud på et blikfang for den danske model. Sofie Lassen Kalke var for en kort stund ambassadør for den danske model, da der skulle optages en undervisningsvideo, hvor begrebet skulle forklares for sosu- og PAV-studerende. På mange arbejdspladser må man holde 2 sygedage med løn, så man kan nå at finde en pasning til sit sygebarn. Og selv for hovedpersonen var emnet den danske model nyt og lærerigt. Men inden jeg blev kontaktet af FOA, så anede jeg faktisk ikke, hvad den danske model gik ud på. Og det er jeg ikke flov over at sige den dag i dag, fordi jeg nu ved, at det er de færreste, der ved, hvad den går ud på. Den danske model er ganske unik. Det er en demokratisk model, hvor de ansatte bliver spurgt, og de bliver hørt. Men altså, man kan værne om den danske model ved i hvert fald at sætte sig ind i, hvad det går ud på. Det er jo første skridt på vejen. For forbundsformand Dennis Christensen er der ingen tvivl om, at Sofie Lassen Kalke er den rigtige skuespiller til at spille den danske model. Fordi hun er et rigtig godt eksempel på, at det her med den danske model, det er ikke sådan noget, der har den her hårfarve og er oldgammel og stammer tilbage fra 1899. Det er jo virkelig noget, der udvikler sig. Altså, det udvikler sig fuldstændig i takt med, hvordan arbejdsmarkedet udvikler sig. Og derfor er det et rigtig godt billede, at vi her har at gøre med en ung, smuk kvinde, som kan formulere sig og forklare, hvad handler det om i nutiden at snakke om den danske model. Dagens event har nu åbnet øjnene for eleverne og gjort dem opmærksom på begrebet. Altså, jeg var faktisk helt blank, inden jeg kom. Jeg troede, det var en rigtig smuk dame, der ville komme ind og så fortælle lidt om, hvordan hendes karriere var. Og der, hvor hovedpersonen og flere af de fremmødte ikke var helt opdateret, kunne FOA's formand hurtigt ridse modellen op. Hvordan kommer de her vilkår, vi har på arbejdsmarkedet, hvordan kommer de egentlig til verden? Altså, det er jo ikke noget, der kommer dumpende ned fra himlen, ligesom Dannebrog siges og er gjort for lang tid siden. Det er jo noget, der i virkeligheden er et resultat af, at lønmodtagere og arbejdsgiver har sat sig sammen og lagt armen en gang imellem og skulle blive enige om, hvad skal jeg have i løn? Hvad skal min arbejdstid være? Hvor lang tids ferie skal jeg have? Hvornår skal jeg have tillæg? Hvornår skal jeg ikke have tillæg? Kan jeg sættes på overarbejde? Hvad skal jeg have for det? Alle de der spørgsmål er jo lige præcis udtryk for, at den danske model kan håndtere et arbejdsmarked, der forandrer sig, og beskytte den enkelte lønmodtager og give den enkelte lønmodtager nogle rettigheder. Sofie Lassen Kalke var ikke betænkelig over rollen som den danske model. Jeg tog rollen til mig, fordi at jeg synes, det er vigtigt at fortælle folk noget om deres samfund, og ikke mindst, når der faktisk er en mulighed for, at man egentlig også kan hjælpe sig selv. I den kommende tid vil endnu flere sosu- og PAV-studerende stifte bekendtskab med den danske model på film, som sendes rundt i landet. Tusind tak, fordi I lyttede og grinede af mig.